Vi er Anna Avakian og Christine Bernsted, og vi har netop indspillet flere værker her i Koncertkapellet i Roskilde. Koncertkapellet har gennemgået en grundig renovering og er nu et koncerthus helt særligt til klassisk og akustisk musik. Det har været en rigtig stor fornøjelse for os at optage her, fordi der er ting på flere fine små detaljer, som gør det rart at indspille, men også opføre koncerter. Vi glæder os til at dele nogle skønne værker med jer i det nye år, direkte her fra Koncertkapellet.